Hej og velkommen. Gå ind på spreadshirt.dk og køb fed merchandise og gå ind i mine andre sociale medier. Inde på Facebook, Instagram, Twitter, Snapchat, TikTok. Join i min Discord server og vær med i mange aktiviteter. Og vær med i mine videoer, når vi laver multiplayer. Til vi ses igen. Hej hej! Velkommen herinde på Wicked Mantis. Husk at like og subscribe, så I kan blive del af Wicked Mantis Crew. Det her, det er så sommerhusturen, og jeg tænkte, jeg kan godt finde lidt, hvad der er. En lille smule, hvad jeg går rundt og laver lige nu. Ja, jeg er til sommerhus. Rigtig, rigtig hyggeligt. Og I skal lige se vores værelse og det hele. Her er vores værelse. Og vi er ikke for laner på, så ingen claim. Hej hej. Og Balders toilet. Jeg ved ikke, hvor Balder er. Han er vist under sengen. Og det er vores værelse. Det der, det er min svigerforældres værelse. Badeværelset. Rigtig, rigtig fint. Bad. Jeg skal lige holde øje med, at jeg ikke filmer nogen her. Så går jeg bare sådan her. Og det er en anden værelse. Rigtig, rigtig fint. Sådan. Som nok bliver børneværelse. Herude i terrassen. Rigtig, rigtig fint. Der er ikke nogen, jeg filmer, nej. Godt. Jeg skal lige være sikker. Meget, meget fint. Hvis nogen har været herude før, så ved I godt, hvor jeg er på sommerhus. Og her har vi så stuen. Rigtig flot stue. Og vi kan se ud til vandet her, som vi også skal ind og se. Det bliver rigtig, rigtig fedt. Og ja, det er der, jeg kom fra soveværelset der. Og jeg tror, det er spejlvinden over på den anden side, fordi der sover nogle, også nogen på den anden side. Rigtig fed stue. Her har vi så swimmingpool til børn, der kan lege og rushe ned. Og så selvfølgelig swimmingpoolen her, men der er jo sådan noget land for at beskytte. Ja. Og herinde har vi så omklædningsrummet, tror jeg, og toilettet. Og man kan skylle og bruge sig i hele. Og så kan man skylle sig, inden man hopper i, fordi man skal være ren. Toilettet, ja, og håndvask og dags igen. Og så hvis man vil bruge saunaen, så skal man også sørge for det. Og det var et eller andet, man skal lade den stå en time eller sådan noget, før man må gå ind, før det virker. Og så husk, man skal slukke den en god tid, eller sådan noget. Jeg fik et stykke papir og sådan ting. Så rigtig fed. Og her der er et jacuzzi, tror jeg det hedder. Rigtig, rigtig fed, som vi skal lige se lidt nærmere på. Her har vi så jacuzzien. Eller, jeg ved ikke om man kalder boblebadet, men er rigtig hyggeligt. Og så har vi også en terrasse herude med grill. Kan jeg lige se, og lidt forskelligt. Jeg tror det også, det er vores, er det ikke? Åh, det tror jeg. Rigtig, rigtig fed. Jeg har ikke rigtig været sådan på en sommerhus før, men jeg glæder mig virkelig til at udnytte de forskellige faciliteter og komme ud og opleve noget. Og her har vi Balder. Vores elskede dreng. Ja, han er lige rundt og snusker, og nu skal han også spise. Ja, hvor er vi henne? Hvor er vi henne? Jeg vil ikke forstyrre mere. Jeg mangler faktisk køkkenet og filme køkkenet, så er der ikke mere. Så har jeg været det hele sted hen. Det kan godt være, at jeg filmer eller tager billeder, hvor vi oplever og sådan ting. Men jeg filmer ikke så meget, fordi vi har familie, og de er ikke så glade for at være på sociale medier og sådan ting. Så jeg prøver at skære det lidt ned, også at bruge mere tid med dem, så jeg ikke bare sidder med min telefon, og de tænker,
kan ikke lade den telefon blive i lommen eller sådan noget, fordi det vil jeg helst heller ikke. Så, men jeg håber lige, at jeg kan nå at finde køkkenet. Den er meget vigtig. Køkkenet er vigtigt. Så ja, så lad os se. Køkkenet. Så er det gået næste dag, og jeg har fået morgenmad, eller mig og Stjerne skulle lave morgenmad til svigerforældrene, familien, og så har vi været i bad, og nu skal vi ud og opleve noget, tror jeg, og hygge os og se, hvad der er her på, ja, hvor var det egentlig, vi var, jeg kan ikke huske. Nå, lad os se. Så har vi været i spabad, og nu er vi ude at handle. Like spabad, vi har faktisk været i poolen, og det var rigtig dejligt. Nu er vi ude at handle, som I godt kan se, i Netto, og det har været rigtig hyggeligt. Så nu skal vi hjem, ved ikke hvad der skal ske, og ja, jeg ved ikke hvad der kommer til at ske, men det har været hyggeligt med svigerforældrene og familien, og nu er vi ude at shoppe lidt og handle til aftensmad, tror jeg det er til aftensmad. Så nu skal vi bare hjem igen, og jeg skal faktisk købe nogle nye sandaler, de er slidt op, så vi ses. Så er det gået næste dag, og som jeg sagde i går, at vi var i poolen, og vi rutsjede, og vi pjattede, og vi havde det skægt, og så spillede vi et spil om aftenen, der hedder Det Dårlige Selskab. Udvidelse nummer 1, jeg tror det er den blå, lyseblå vi har. Jeg går og glemmer det hver gang, der er nogle børn der sover. Så det er rigtig hyggeligt. Og så i dag så skal vi gå en tur til stranden, tror jeg. Og kaste nogle sten og tage nogle sten med hjem, så vi kan male dem. Det bliver så hyggeligt. Så ellers så ved jeg ikke, hvad ellers bringer. Vi skal have pizza i dag. Hjemmelavet pizza. Og i morgen skal vi lave aftensmad, mig og Stjernen. Vi skal lave pasta med kødsovs. Og det ser vi frem til at lave. Men jeg kan ikke filme så meget, fordi mange eller hele familien, svigerfamilien, kan ikke lide at komme med på kamera. Så det må jeg acceptere. Så jeg må nogle gange lige filme lidt off, on and off. Så, for hvis det kun var mig og Stjernen, så havde jeg filmet det hele. I hvert fald så meget jeg kan. Men Stjerne handler ikke så vildt med at komme på kamera. Men nu må vi se, hvad vi skal lave. Det bliver hyggeligt. Så står vi her ved bunkersen. En af de gamle, jeg ved ikke, jeg har ikke forstand på alle det der forskellige krigstider, men jeg tror, det er fra krigen. Og så er det smukke vand heromme, rigtig, rigtig flot. Og jeg får lige lov til at filme, fordi mine svigerforældre er lidt bagud, så jeg når lige at tage lidt optagelse her. Vi filmer lidt herinde, så hurtigt vi kan nå det, inden de nærmer sig. De er ved at nærme sig ret hurtigt nu. Her ser det ud lidt indvendigt. Rigtig fint. På den her side her indenfra. Så er det tirsdag. Jeg filmede ikke så meget i mandags, fordi der var
ikke så meget ud, og vi var i poolen, og det var faktisk en, der havde fødselsdag, en, der hed Antonia. Og hun blev 3 år, så stort tillykke til hende. Så jeg holdt vi holdt en stor fødselsdagsfest for hende. Fik nogle gode gaver og sådan ting. I dag skulle vi ud på en havn eller sådan noget på og købe noget fisk og kigge på kutter og sådan forskellige ting. Så det bliver rigtig, rigtig hyggeligt, og det ser jeg frem til. Så er vi i Thorsminde Havn, og vi har en båd her, der hedder Annette Thorsminde. Så beviset er, at vi er i Thorsminde Havn, og vi skal ud og kigge på forskellige faciliteter. Eller i hvert fald kigge på, nogen laver noget fisk og sådan lidt af hver. Der er lidt, det er koldt, der blæser en del. Så jeg synes, vi skulle se, hvad der er her i Thorsminde. Så lad os komme afsted. Det her, det er noget, min far elsker det her. Han ærger sig over, at han ikke... Så er vi nede i poolen, og ja, rigtig hyggeligt. Sådan ser poolen ud her, så jeg rutter tilbage ud. Og det er først nu, jeg egentlig kunne filme, for der er ikke så mange nede i vandet lige nu. Og så kan jeg godt være bekendt og filme. Og så er der, men jeg er ikke helt selv. Men det er kun voksne mennesker nede nu, så rigtig, rigtig hyggeligt. Det er så fedt. Ja, det er dejligt. Når man lige kommer ned, så er det ret køligt og dejligt. Og man skal lige vente sig til det, så bliver det rigtig, rigtig fedt. Så I kan også se lidt rundt omkring, at der er sådan lidt... der er også en, jacuzzi eller andet, men den har vi ikke tændt for. Men vi er i gang med at tænde for saunaen og hvad der lidt måske, inden vi går helt op. Så nu fik jeg et lille overblik over, hvordan vandet ser ud. For I har set, hvad der har været betræk på. Så nu vil jeg slutte af og hygge lidt. Med at svømme lidt. Så har jeg været i poolen, og nu er jeg bare i bruseren og ind. Og så skal vi have noget aftensmad. Jeg kan ikke lige huske, hvad vi skal have. Og så, ja, så er det bare at slappe af. Jeg har haft lidt dårligt her i dag. Hvor at jeg har haft noget med mavesyre og halsbrand og sådan ting. Og det har virkelig været voldsomt i nat. I går nat, eller i dag nat.
Klokken var i hvert fald 3, og jeg følte virkelig, at jeg skulle brække mig og kaste syre op og alt muligt. Det var fandme ubehageligt. Jeg kunne ikke sove, fordi det gjorde så ondt. Jeg følte virkelig utilpas. Og nu er det stille og roligt i hvert fald væk. Og ja, nu vil jeg ind og skylle mig og vaske mig, og så skal jeg være sammen med de andre. Så ses. Så er det gået næste dag, og jeg er i Holstebro og shoppe lidt. Og det er rigtig, rigtig hyggeligt. Jeg har ikke været i Holstebro i, jeg ved det ikke, mange år. Og jeg har købt nye sandaler. Den får jeg også lov til at se. Og jeg ved ikke, om hvad ellers jeg kommer til at købe. Jeg overvejer at købe en lader, men jeg skulle lige vide, at min telefon egner sig til den der slags QE charger. Og så skal vi, ja, vi skal ud og kigge på Holstebro og se ellers, hvad der er her. Og det plejer at være hyggeligt. Lige nu er vi only, og min kæreste og min svigermor går derind, så jeg og min svigerfar venter herude og til tøserne er kommet ud igen. Og så er jeg kommet hjem igen, og jeg har spist aftensmad og sådan lidt vildt mig lidt og sådan ting. Og så nu vil jeg vise mine sandaler, jeg har købt. Så dem skal I se nu. Et lækkert par sandaler. De er rigtig fede. Og jeg glæder mig til at bruge dem igen, for jeg fik faktisk brugt dem sidst. Som I kan se. Ikke helt noget interessant noget. Der er faktisk en lille interessant noget, vi skal måske se på. Som jeg tænker at lave i den her video også. Så det er mine sandaler. Yes. Og jeg ved ikke, om I kan se det ordentligt. Sådan. Så har jeg også købt en anden ting. Og det er en Pokémon kort mappe, der kan holde op til 252 dobbelt side, og I kan se, det er Charizard bagpå, og det er super sized, kostede 150 kroner i bælt, og bagpå er der Cupwall, tror jeg nok, Cottonwall, eller jeg kan ikke huske, hvad den hedder, så rigtig fed, og det er ikke slutter ikke her, så jeg har også købt et Pokémon kort. Et enkelt styk, så det gav 200 kroner i alt, kostede 50'er for sådan kort. Og jeg mærkede lidt på nogle af dem, den her, den var tungest, så lad os se, om vi får en sjælden kort. Ved du, hvorfor jeg siger det? For vi skal åbne et enkelt Pokémon kort nu her. Så lad os godt gå i gang, og jeg tror, det er Shermin, legendarisk Shermin Pokémon. Det er ikke Shermin. Jeg tror, den hedder Shermin. Jeg kan ikke huske navnet. Men jeg synes, der var noget med Shermin Charmin. Et eller andet. Eller Siamin eller sådan noget. Men lad os åbne. Og til de hurtige og heldige. Og whoopsie! Og vi starter med en rød energi. Det er ikke så nemt, når jeg gør sådan. Og en hunting glove. Og en Weevil. Hold da op, det er faktisk længe siden, jeg har gjort sådan her. Det er ligesom mine gamle videoer. Første video med en Pokémon-kort åbent, det gjorde sådan, tog jeg op, kiggede, og så viste jeg jer sådan. Og en Lapras. Yes, en Lapras. Vi fik en Glameon. Det er sådan, ligesom en gammel dag. En Vervil. Rigtig fed. Og den næste er en Fracture. Jeg tror, det hedder Fracture. Eller det kan være, at jeg laver spejlvind, det ved jeg ikke, så jeg kan se det. Og så får vi Shinx.
fordi det er spejlvendt nu, men det kan være, at jeg går ind i redigeringsprogram, og så laver jeg spejlvendt igen, så I kan læse det. Og så får vi, gør lige sådan her, en, hvad hedder den, impedim. Og så får vi gullet. Og så får vi castform. Det er castform, jo. Og så får vi hvad hedder det nu? Chimchar. Og så får vi, hvad er det? Synthias Ambition, Hollow, nej, Reverse, tror jeg det hedder, Reverse. Og den sidste er en, jeg ved ikke, hvor meget det er værd, men det redigerer jeg, når jeg kommer hjem. Jeg får en Arceus V-Star. En Arceus V-Star. Det plejer altid at hedde. Det plejer at hedde Arceus V. Eller V-Max. Jeg tror ikke, Arsen lige star, og se der oppe i yonder, der står star. Rigtig, rigtig fedt. Og den er sådan en hvid og guld. Oh my god. Jeg bliver nødt til at pakke det her ind, så det ikke går i stykker. Oh my god. Det er det bedste puls, jeg egentlig har haft i lang tid. Og den bedste puls, jeg nok synes, det er Charizard VMAX. Tjuteltrønne. Morphico. Katnia. Ups! Jeg får den. Wow, wow. Fuck. Ej, det er løgn. Jeg lægger dem bare lige ned, fordi at jeg har ikke sorteringen derhjemme, så nu smider jeg dem bare lige ned hurtigt. Og så kan jeg sortere det, når jeg kommer hjem. Jeg lægger alle mine kort her. Indtil videre. Så er den bare lige blandet. Og så på den næste side er der de her to. Hold da op. En god sommerferie. God sommerferie. Så er der ikke mere. Så en lille Pokémon kort åbning. Og en god en. Det synes jeg. Så jeg ved ikke, hvad jeg skal ud og lave dag senere i aften. Det er faktisk i aften. Men jeg skal nok ned i poolen og bade lidt. Det tænker jeg. Så ja. Så vi ses. Jeg ved ikke, om det går næste dag, men det gør nok. Hej hej. Så er det gået næste dag, og jeg har været i poolen, og jeg har stået for morgenmaden. Og så har vi også lille balder der i snor. Og så har vi set en hugorm, og det havde jeg ikke telefon med mig. Og så da jeg kom tilbage, han løb ind i græsset. Så vi kan håbe på, at vi kan se den igen. Hold op, hvor er du stor. Det er det bedste.
Der har vi i hugrummen en rigtig stor basse. Se hovedet her. Skal jeg stå det? Nå. Og det er hovedet, vi har her. Rigtig, rigtig flot en. Ja, du er en fin en. Hold da. Det er hovedet. Og så er halen. Hovedet, den er... jeg skal lige zoome lidt ud her. Jeg kan ikke finde min finger. Hovedet er lige der. Det er hovedet. Og så har så halen hele vejen her. Rigtig, rigtig fin en. Rigtig smuk. Rigtig smuk lige her. Her hovedet. Okay, flot. Hovedet, familie med slanger. Ja, det er en slange. Den er ikke så farlig, tror jeg, hvad jeg har læst om. Men nu vil jeg ikke forstyrre dig mere, hovedet. Så vi ses. Rigtig, rigtig flot. Hej, så er jeg tilbage i mit gamle hjem igen. Og det har været en fantastisk ferie, og det er søndag den 29. maj, så der er gået to dage, at jeg var på det sidste klip, fordi jeg var også hjemme med mine svigerforældre. Vi kørte hjem til dem i Fredericia, og så skulle vi så spise og sove der en nat, og, eller to nætter faktisk, vi var der faktisk torsdag til lørdag, så to nætter, og så skulle vi hjem igen lørdag. Ja, det er så rigtigt nok. Og jeg synes, det har været en super fed sommerhustur, ferie, og nu har jeg bare herhjemme og drikke en Fanta og noget chokolade og noget bolsje, som jeg havde med til turen, så det har været rigtig hyggeligt. Så jeg vil bare sige tak, fordi I så den her video, og jeg glæder mig til at lave den næste video. Det er faktisk Lalandia-turen sammen Stjernen og Balder, hvor vi tager tur til Lalandia. Er der i sådan en sommerhushytte, en hytte, hvor vi skal være der hvis 3 eller 4 dage, eller sådan noget. Jeg har ikke helt styr på det. Det er faktisk min svigermor, der har styr på det. Så, men jeg glæder mig til næste gang, vi skal ud på rejse, end bare at være herhjemme. Så vi ses igen til næste gang. Hej hej.